Det vil gerne. Hun går da smuk. Den havde jeg lige downloadet ulovligt, fordi jeg ikke kunne finde ud af at købe den. Ah, ben pour aller là-haut, oui, vous avez dû vous amuser. Ah oui, ça c'est clair. Oui, tout à fait. Oui, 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 oui. Det er meget kraftigt. Kender den ikke? Hver eneste dag. 30 og 60 kilo. Ej, det glæder mig da for på alle måder. Nej, Lars, åh. Kan vi ikke drikke chaufføren skidefuld og så få en ny? En så slår det sin egen, som man ikke har taget med sig. Fødselsdag. Og jeg vil jo gerne sige et par ord til dig, fordi du fylder jo kun 60 en gang. Det er jo det. Og den her tale har været sådan undervejs i et års tid, fordi jeg faktisk har haft rigtig svært ved at sådan, hvad skal man sige til sin mor? Vi er jo kofødder, og vi kan godt lide at tale, og derfor har vi jo også nogle gange svært ved at begrænse vores talestrøm. Nu er det gået til sparke nu, Chris. Det her, det er altså ikke strategi og spin, men det er følelser. Men jeg er blevet klogere, og ja, det handler om andet end følelser, og det skal forstås på den bedste måde. Til gengæld må jeg dog sige, at man som datter står lidt udenforstående, når du ofte lidt efter for meget vin, ændrer adfærd og bliver meget irrationel. Jeg kan blive ved med at stå og sige en masse pæne ting om dig, for der er så meget at sige. Men jeg vil gerne slutte af med at sige, at jeg kunne ikke have fået nogen bedre mor. Nej. Og så vil jeg gerne bede om at rejse jer op og udbringe 3 korte og 3 lange hurra lige til. Mor, længe leve! Hurra! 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 Godt. Ja, det må du lov til at få. Det rimer mig med usvigelig skråsikkerhed om både det og hende, så kan du ikke sjældent se ud over dine briller, som du ikke var inde på før, og sige til mig, filtret. Altså det filter, du mener for at lægge pres på folk, men ægte skuffet, når du oplever, at folk handler egoistisk på andres bekostning. Og hvis du ikke bliver skuffet over det, så forstår du simpelthen ikke, at folk kan finde på sådan noget, som at sætte egne interesser foran andres. Det kan man sige, det er sådan lidt svaghed hos dig. Når jeg tænker på dig, så tænker jeg sådan objektivt, så tænker jeg disciplin, dygtighed, stædighed, trofasthed. Mere subjektivt vil jeg sige, det kunne lyde lidt kedeligt. Men heldigvis er du sådan en underfundighed, en original virke. Jeg har haft en fornemmelse af, hvor vigtig han var. Det ved jeg nu. Det er bare sådan, det er. Men du får jo også, og som vi havde meget godt med erfaring. Men det skyldes måske også især, at de verdener, vi bevæger os ind i, med de kærester, vi hver især fik, de er ude til gade. Ja. Der var plads til i hvert fald 4 balloner under spejlet med en lille hylde. Jeg har ikke lyst til at møde os på
togabar, og han havde en aftale i sømandsjakke og stort rødt halstørklæde, og var helt klar. Han var ikke indstillet på at møde os. Vi havde det så sjovt. Vi havde planlagt det hele mindste detalje. Nogle gange så er det bare mailen og telefonen, som bliver den praktiske måde. Vi lever så fortravlet, men du sætter nye rammer, du sætter nye måder at gøre det på. Og så vil jeg da egentlig sige, at når man så tænker, og det er jo bare dybt taknemmelig for. Hold op, hvor kan jeg sige? Jeg snakker jo ikke skattevæsen, jeg er bare nysgerrig. Med de sædvanlige gæstfrihed, så kom jeg ind i din verden, som var meget ny for mig. Det var en ny verden, det var interessant, det var Kasper i Rysgaden, det var spændende middag, det var sorgenfri træf og spændende mennesker, som jeg ikke kendte til, og det var virkelig fantastisk. Jeg kan blandt andet huske, at det var bare faktisk på grund af Mads, men at jeg fik dig som svigerinde, det var virkelig en bonus. Altså, det var det virkelig. Hold da op, altså. Og så lyder det som om, at de har været et omdrejningspunkt i vores liv, Kasper og Mads. Det har de jo ikke. Men den, der gjorde, at det følte mig hjemme, det var dig. Og så fandt jeg ud af, at du boede der slet ikke. Men lettet overgangen, altså du var fra Jylland, og du tog dig af en... Ragnhild havde sikkert alt muligt andet, hun skulle tage sig af lige på det tidspunkt, så du havde tid til at tage dig af mig, altså. Og jeg blev så heldigvis boende. Den første fest var rigtig fed, og jeg er uendelig meget begge to. Men nu til dig, altså Marie, du er et ordmenneske i helt bogstavelig forstand. Du har indsamlet, systematiseret og udgivet flere bøger og flere ord end nogen af os, der er her til stede, tror jeg. Og da jeg sad og læste i den der bog, Gode ord er bedre end Gud, så har du deri skrevet med Evald Tang Christensen. Og noget af det, jeg kan så godt lide ved dig, det er, at man kan tillade sig at være sådan saglig, faglig. Så derfor, det her, det er sådan lidt saglig, faglig tale. Og pludselig, da jeg læste det, du havde skrevet om ham og lejlighedssangens historie gennem tiderne, og der har hans kongelige højhed, prinsgemalen, skrevet forord. Og for sådan at få lidt ballast for, at vi skal synge om lidt, så vil jeg citere fra hans kongelige højhed, prinsgemalen, som skriver sådan i forordet til den her bog om lejlighedssange. Frankrig, hvor jeg stammer fra, er som Danmark kendt for sin kærlighed til retorik og talekunst. Man holder også en tale ved festlige middag i familiens skød, til fødselsdag, barndåb og bryllupsfester. Men det ligger fjernt at bryde ud i en sang ved en sådan lejlighed. Det ville være utænkeligt, hvis nogen havde skrevet en ny tekst til en kendt og elsket melodi. Fødselsdag for Else Marie, 30 gæster på ordinær. Du har sans for betydning af fest. Du kan ikke gå teorien om, hvad traditioner kan. Du steger over i vores sand, som kan samle alle de gamle. Blandt andet sorgen fri, bliver ganske sans at sige, når liv bliver nyt, er begydt, vi skylder dig til lys. Hvor er man født den 14. Ja. Gammel med en kædesæv 5-3, så ser han sådan alvorligt på mig og siger, det gør du ikke. Jeg kommer. Så kom Endre og lignede fandme sådan en, som skulle passe et bistade. Altså sådan en hjælp, og vi siger foran. Ja, jeg skulle passe på saverne på dig jo. Jeg skulle fælde nogle træer. Ja, men da du hørte det, jeg så gammel på det. Bare det, at det er en anden type job, end jeg er vant til. Der er jo ikke drift i det. Jo, det er der jo selvfølgelig, men ikke som jeg er vant til det. Skal det varme op, det der, Lars? Jamen, I skal lige smile. Er I klar? Jamen, I skal være glade. Og så kan I... Ej!